Hallo? Hallo? Det er politiet. Hallo? Jamen, det er politiet. Jamen, det er politiet, der er her. Prøv at kigge på mig. Hallo, jeg er heromme. Hej. Hej. Det er politiet. Hvad laver du der, Hvad så? Nå, med dit navn på, jeg lige må se. Åh, slap du af, mand. Hvad fanden snakker du om? Jeg skal bare lige sikre mig, at du har den, du siger, du eller hvad? Du af! Rolig. Find den nummer. Hvad med at pille mig i lommen? Har en smøg, eller hvad? Nej, helst ikke. Jeg kan jo ikke vide, hvad du har nede i lommerne, vel? Er du selv for slagelse? Ja. Okay, fint nok. Så ved du også godt, hvad jeg har i lommen. Lad mig være, mand. Er I for politiet, eller hvad, mand? Ja, det er vi lige præcis. Det har jeg også sagt til dig mange gange. Hvad er det, du har her i lommen? Det der? Ja. Det er alt muligt andet. Er det amfetamin? Hvad om amfetamin gør du lade være? Nej. Ved I, hvor jeg så bor henne? Det er jo ikke, du er til med en adresse. Nice, ved du det? Ja. Og hvor luksus, mand. Ja. Hej, ej, hvor er du så? Hvad er det for en hund? Stig stille. Det er min sysselgæs, mand. Jeg er sindssygt, mand. Hvad er det her? Er det amfetamin? Altså, det ved jeg sgu da ikke, mand. Jeg er lige her. Det er overtrædelse lov mod for sent stof, og det vil du også blive sigtet for. Åh, ja, jeg er pisse bange nu, mand. Ej, mand, det er min lejr. Åh, sinds, mand. Ej, mand, det er min. Ja, jeg må nu bare sove en gang, ikke? Og du har briller på. Vi tror, vi finder. Ja, må jeg godt lige sove. Please, må jeg godt sove. Ej, fedt, mand.